En af årets store kjoleaftener fandt sted på Statens Museum for Kunst, hvor kåringen af årets danske designtalent fandt sted. Kronprinsesse Mary var med for at afsløre aftens vinder. Kronprinsessen kommer, fordi hun er en fantastisk ambassadør for dansk mode, og vi er simpelthen så glade for, at hun kommer med til at sætte fokus på danske designtalenter. Det var de velklædte kvinders aften, men hvad siger de om Marys stil? Jeg kan godt lide hendes stil. Jeg synes, den er rigtig, rigtig flot. Hun går også rigtig meget i dansk tøj, og det synes jeg, at vi er rigtig gode til at lave dansk tøj herhjemme. Jeg synes, hun er en af de mest elegante kvinder, som Danmark kan præstere. Jeg synes, hun har fantastisk god stil, og i øvrigt synes jeg, hun har god stil, ikke kun med tøj, men også i sin opførsel. Jeg kan klart blive inspireret af kronprinsessen, fordi hun er fantastisk dygtig til både at præsentere dansk mode og finde en god balance mellem, hvad der er nyt og trendy, og så alligevel at være klassisk. Og det kan godt være ret svært, så det er inspirerende. Jeg tror, der er mange kvinder, der finder inspiration i hendes stil. Hele verden nok, fordi hun har så god stil. Det er royalt på en moderne måde, så jeg synes, hun er ekstremt stilsikker. Hendes tøj er, som en kronprinsesses tøj skal være. Jeg har også set det nogle gange, hvor hun er mere privat, og der er hun lidt mere flippet, men hun er til UG tøjmæssigt. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.